Krimien Din eneste ven er inspireret af Norges, måske Nordens, største justitsmord på den døve, delvist lamme og dårligt uddannede Fritz Yngvar Mohn. Han var derfor et let offer for magtapparatet, der krævede en gerningsmand. Jan Melum havde venner, som tvivlede stærkt på, at det var Mohn, som stod bag, og Melum engagerede sig derfor i sagen, som inspirerede ham til at skrive Din eneste ven. Når dere læser denne boken, så må dere vite, at der ligger en fortælling bak, som er skrækkelig realistisk, skræmmende realistisk. I 1980 rystedes Oslo af en serie mord. 2 prostituerede og en ung kvindelig student blev fundet voldtaget og dræbt, og politiets mistanke peger mod den hørehæmmede Reidar Andersen. Efter udstået straf 24 år senere, slår Reidar Andersen sig ned i Horten. Da det bliver kendt, at en berygtet trefoldig drabsmand lever frit i byen, vækkedes lokalbefolkningens frygt og vrede. Det bliver ikke bedre, da unge kvinder begynder at forsvinde sporløst i Vestfold. Den døve freelance-journalist Miriam Lange arbejder med gamle drabssager og kontakter advokaten Svend Føyen. Gennem mødet med Miriam Lange drages Tønsberg-advokaten ind i et farligt drama, som kommer til at involvere ham dybt, både følelsesmæssigt og professionelt. Da jeg utgav denne boken i Norge, så fik jeg en telefon fra en mand, som ville fortælle om saken, som forstod at den handlede om denne virkelig dramatiske fortællingen tilbage til 1980. Denne mannen viste sig at være den virkelige drapsmannen. Han tilstod på dødsleie, og på bakgrund av det ble faktisk Fritz Mohn frikjent etter sin død postmortem.